Hånden på hjertet. Du bruger samme adgangskode til flere forskellige systemer. Du deler måske ligefrem adgang til et system med andre. Du giver uønskede hackere nemmere adgang til jeres systemer. Med alle de logins til forskellige systemer forstår vi dig godt. Med en masterkode til PasswordCrypt har vi gjort livet lettere for dig, men sværere for hackere. Dine koder kan nu være unikke alle steder, uden at du skal huske dem selv. Med pCrypt kan du dele adgangskoder og beskeder med andre, uden at gå på kompromis med sikkerheden. Du har overblik over, hvem der deler med hvem, og kan styre disse muligheder, for eksempel ved samarbejdsophør og lignende. Du kan dele adgangskoder, som vises, når din bruger er på en bestemt position. pCrypt-sikkerhedsteknologi er godkendt efter de højeste standarder i verden. Det er nemt at komme i gang. Gå ind på pcrypt.com og få en gratis konto nu.